Kom nu, mor. Jamen, skynd dig. Henrik og Lina skal gå. Ja, jeg kommer. Jeg kommer. Jeg skal lige finde noget. Det er latterligt, det her. Nu har vi været i en time. En halv time. 42 minutter og 11 sekunder præcist. Ja, netop. En time. Jamen, hun leder efter noget, siger hun. Det er det samme hver eneste gang. Vi siger, at vi bare bliver et øjeblik, og så finder Lili på et eller andet, så der går timer, før vi kommer afsted. Nej, nu er vi dem, der er gået. Giv hende lige 2 minutter til. Jamen, det er latterligt. Jeg siger det til hende lige så snart, hun dukker op. Dag, svigermor. Jeg fandt det. Jeg fandt det. Goddag, lille Henrik. Goddag, Linda. Ja, sådan. Så kan vi godt begynde, kære børn. Jeg sætter jer nu til rette. Er det ikke noget, vi kan klare stående, mor? Nej. Nej, jeg skal læse højt for jer. Ja, jeg tror, I synes, det er meget spændende. Kom, Linda. Ja. Undertegnede Ellen Grete Jacobsen, kaldet Lili, som er ved sin fornuftsfulde brug, erklærer hermed som min sidste vilje... Det lyder bare som om, at du læser op af dit testamente. Det gør jeg også. Jeg troede, man skulle være død først. Ja. Ja, det er de fleste. Jeg vil nu gerne se jeres ansigtsudtryk. Det bliver roligt nu, Linda. Mor vil gøre os økonomisk uafhængige. Bare fortsæt, mor. Ja. Erklærer hermed som min sidste vilje, at jeg overdrager og efterlader følgende. Mit hus, garagen, haven og stakittet og al anden ejendom, som jeg måtte have glemt eller ikke er blevet oplyst om, at jeg ejer. Samt al løsøre i ovenstående skal arves af min førstefødte søn, Henrik. Ja, en af os bliver i hvert fald økonomisk velstillet. Ja. Samt alt, hvad der inde står på mine bankkonti. Er det stadig, Henrik? Ja, ja. Ja, ja, hvis du bliver ved med at afbryde, så skal vi jo sidde her hele natten. Ja, Morten, lad nu være med at forstyrre. Alt, hvad der inde står på mine bankkonti og værdipapirer, jeg måtte have på mig eller omkring min person, ved min beklagelige bortgang. Er du sikker på, at det er det rigtige navn der, mor? Ellen Grete Jacobsen, kaldet Lili. Nej, nej, i det afsnit, du lige har læst til Henrik. Henrik. H-E-N-R-I-K. Der står ikke M-O-R-T-E-N. Hvad siger det? Morten? Nej, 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 det kommer, det kommer. Sæt dig nu hen. Ja, sådan. Godt. Så er der... Til min søn Henriks første hustru, Linda, testamenterer jeg min opskriftsamling. Brug den med det samme, Linda. Det er på høje tid, at børnene får et ordentligt måltid. Nå, herrebevars. Til mine børnebørn testamenterer jeg dåsen med knapper og bogen med riksbilleder. Ja. Børn er så begejstrede for den slags. Og til min elskede søster Gertrud efterlader jeg brosjen. Hvilken brosje? Og hun ved, hvilken jeg mener, ja. Og så sidst, men ikke mindst, ja, til min lille søn Morten efterlader jeg mine minder og alle mine fotoalbum. Din heldige kartoffel. Og cirka 4 millioner kroner. Ja. Sådan. Ja, det var det. Ja. Og grunden undskyld, til, at hvor meget sagde du? Og cirka 4 millioner kroner. Jeg synes nok, det var det, hun sagde. Undskyld, mor. Hvilke 4 millioner kroner? Jeg mener 4 millioner. Nå, de 4 millioner. Ja vel, ja ja. Jamen søde Morten, jeg kan da ikke give dig andre menneskers 4 millioner. Og de er alle sammen sparet op i din gamle kagedåse. Mange begge små gør en stor å. Tillykke, Morten. Ja, det er vel nok generøst af dig, mor, men er du sikker på, at det er helt retfærdigt? Jamen, overfor Henrik, mener jeg.
Nå, Henrik er da lige glad, ikke Henrik? Jo, mor. Det er dine 4 millioner, og dem skal du gøre med, hvad du har lyst til. Åh, du er et fint menneske, Henrik. Ja, og nu arver du også et fint hus. Jamen, så er alle jo glade. Ja, jeg vil gerne have det på plads, inden jeg, hvad det nu hedder, så der ikke opstår kedelige slagsmål. Glimrende, mor. Ja, ja, jeg har forsøgt at være retfærdig. Og det har du gjort flot. Jamen. Nej, jeg synes, at Henrik skal have pengene. Huset her rigeligt til mig. Nu skal vi jo ikke skændes, Morten. Det var jo det, mor gerne ville undgå. Hvad siger du, Linda? Synes du, det er retfærdigt? Ja, altså, eftersom jeg ikke rigtig har tilgodeset i testamentet, så kan jeg vel nok betragtes som neutral observatør. Jeg tror nok, jeg er en kende forbavset. Der kan du selv se. Jeg er forbavset over, at børnene ikke får noget mere direkte. Men de skal jo alligevel arve det hele til sidst, så det er vist i orden. Du kan da ikke melde til retfærdigt, I får det hele. Jeg får ingenting. Hvis det er sådan, mor ønsker det. Hvem siger, du ikke får noget? Et gammelt fotoalbum. Og? Cirka 4 millioner kroner. Jeg må overveje at bestride testamentets gyldighed. Hold nu vær med det, Henrik. Godt, mor. Det er din beslutning, og den vil jeg naturligvis respektere. Er det i orden, at vi kører nu, mor? Vent lidt. Mor, man kan ikke testamentere noget væk, man ikke har. Kan man ikke? Nej. Nå. Ja, så har vi vist et problem. Selvfølgelig har vi et problem. Jamen, hvad hvis jeg får dem i morgen? For hvad i morgen? Ja, de 4 millioner. Hvor skulle du få dem fra? Ja, de kommer med dem. Hvem? Ja, de, der kommer, når man har vundet. Vundet hvad? I lotto. Mor har testamenteret mig en lotto-kupon. Og nogen skal jo vinde, Morten. Jeg vil have halvdelen af huset. Du kan købe det for 4 millioner. Jeg er nu ved med at skændes i to. Det er dig, der startede det hele. Hvad har jeg nu gjort? Du kommer på forsiden af Ekstrabladet for at have skrevet verdens mest tåbelige testamente. Det tror jeg nu ikke, og det tror Linda vist heller ikke, vel, Linda? Nej, ikke verdens mest tåbelige. Og det tror jeg heller ikke. Så er vi 3-1, Morten. Det er bare surt, Morten. Bedre held næste gang, knægt. Så er kaffen klar. Sagde jeg ikke ville have noget? Hvad laver du? Sætter håndtaget på igen. Ja, jeg har helt glemt at fortælle dig, det falder hele tiden af. Tak, det ved jeg. Ja, jamen bare du laver det så. Nej, jeg sætter det kun på igen. Henrik kan lave det. Nej, han kommer jo aldrig. Han kommer vel forbi for at inspicere sin ejendom? Nej, han har alt for travlt. Jamen, det går ham jo så godt. Og nu går det ham endnu bedre. Ja. Ja, hvis du synes det, så er det vel rigtigt. Åh, er det irriterende. Ja, det ryger hele tiden af. Den er helt gal, mor. Hvad? Vil du hellere have te? Nej, jeg vil have min halvdel. Ja, men der er også en kaffe til dig. Jeg taler om dit testamente, mor. Jeg troede da, du ville blive glad for 4 millioner kroner. Du har jo ikke 4 millioner kroner. Ej, men dem får jeg. Men hvis du af en eller anden besynderlig årsag ikke skulle vinde i lotto, hvad så? Det har jeg taget højde for. Ja, så spiller jeg bare igen. Man skal aldrig give op første gang. Morten, jeg er glad for, at jeg har skrevet testamentet. For jeg tror faktisk, at sig nærmer tiden, da jeg må bort. Har du nogen idé om, hvornår? Det var ikke længe. Nej, jeg har set tilstrækkeligt. Jeg kan ikke lide sådan, som verden ser ud i dag. Med kriger og ulykker og bomber. Kommer du til at savne mig, tror du? Ja, du siger ikke noget, men jeg ved det godt. Og gudskelov, så har jeg sørget for, at du har, hvad du har brug for. Mor, du har jo ingen penge. Du har kun en lotto-kupon. Ja, indtil videre. Men jeg kan føle, at jeg er heldet med mig. Jeg fatter ikke, du kan gøre det. Og det er fordi, jeg elsker at forkæle min lille Morten, mand. Mor, jeg vil nøde lyde egoistisk, men... Det er du. Efter alt, hvad jeg har gjort for dig. Hvad har du gjort? Jeg gør alt for dig. Hvem har lige lavet kaffe? Okay, du laver en kop kaffe i ny og næ, men ellers laver jeg alt andet her i huset. Du har da ikke lavet håndtaget til badeværelset. Godt, så laver jeg det forbandede håndtag. Ja, det forlanger du vel betaling for? Nej, jeg vil bare have halvdelen af huset. For at lave et håndtag.
Faktisk synes jeg, at jeg har fortjent hele huset. Det nænder jeg ikke over for Henrik. Ikke efter alt, hvad han har gjort. Hvad har han gjort? Han har været så sød imod mig. Han råber aldrig af mig. Nej, for han bor ikke sammen med dig. Javel. Ja, du bor altså kun sammen med mig. Fordi du vil sætte dig på alt, hvad jeg ejer. Hvis det skal være på den måde, så kan du godt gå. Nu. Jeg er gået. Og du skal ikke komme tilbage. Morten. Morten, hvornår kommer du hjem? Jeg tror, mor gør det for at straffe dig. For hvad dog? Hvor skulle jeg vide det fra? Jeg aner jo ikke, hvad du laver, når jeg ikke er til stede. Jeg piner og plager hende. Jeg hælder yoghurt ned ad nakken på hende, og hvis hun brokker sig, så klipper jeg håret af hende med en motorsav. Det kunne du virkelig godt tænke dig, ikke? Selvfølgelig kunne jeg ikke det. Altså, jeg hører en hel masse aggressioner i det, du siger. Aggressioner og vrede. Mor er et følsomt menneske. Jeg tror godt, hun er klar over det. Selvfølgelig er hun klar over det, for fanden. Prøv nu en gang at høre dig selv. Det er da ikke så sært, at hun ikke efterlader dig noget. I øvrigt, så siger Linda, at mor ikke er specielt begejstret for, at du er blevet skilt. Hvad har det med sagen at gøre? Nå jo, jeg tror måske nok, at mor favoriserer mig en lille bitte smule, fordi jeg er lykkelig gift. Lykkelig gift? Dit ægteskab er som hjemme hos Saddam Hussein. Ja, men vi er stadig gift. Åh, Morten, slap nu af. Du bliver nødt til at lære at acceptere din skæbne. Jeg lader dig ikke få det hus. Det kan du da vist ikke forhindre. Jo, jeg kan bestride testamentet. Nu skal du være ordentlig, Morten. Jeg vil prøve at bearbejde mor, så hun ændrer sit testamente. Hold dig fra hende. Jeg bor sammen med hende. Giv mig mine tænder. Hvorfor nogle tænder? Jeg har lavet kroner på tre af dine tænder. Dem vil jeg have igen. Du kan få dem i mit testamente. Jeg advarer dig, Morten. Jeg advarer dig. Du bliver fra hende, eller så bliver jeg meget, meget ubehagelig. Skulle det være noget nyt? Det kan du undre brændt bylen med tro, det er. Mor? Hjælp! Hallo? Er der nogen? Hjælp! Hvad sker der, mor? Oh, hjælp! Hjælp! Luk mig ud! Håndtaget er faldet af, mor. Samle håndtaget op og sæt det på ud. Igen. Luk mig ud! Samle håndtaget op. Oh, hjælp! Mor, jeg prøver på at forklare dig. Gudske tak og lov, Morten. Hvor er det godt, du er. Jamen, du kunne sagtens have sat håndtaget på igen, mor. Jeg tror, jeg skulle dø derinde. Jeg vil ikke dø i badeværelse, Morten. Jamen, det gjorde du heller ikke, mor. Nej. Nej, for du reddede mit liv. Nej, nej. Jo, det gjorde der vist forresten. Jeg aner ikke, hvad jeg skulle gøre uden dig. Nej. Ja, indimellem, så synes jeg, du er lidt styg. Du er også rar. Ja, inderst inde er du rar. Så passer du på mig. På din egen besynderlige måde. Ja, vil du ind i badeværelset igen? Morten. Mm. Morten, jeg vil give dig noget ganske særligt. Ja, tak. Det vil jeg. Cirka 4 millioner kroner. Nej, nej, nej. Det er ikke det. Det er noget andet. Noget helt specielt. Ja, eftersom du har været så sød imod mig, så synes jeg, du skal have det nu. Som en overraskelse. Hvad er det? Vent og se. Lad os køre en tur. Her er det. Her er det. Her har vi da været før. Det er her, Morten. Det her sted. Det er et ganske særligt sted. Og ved du, hvorfor det er så særligt? Sæt det ned. Sæt det. Jeg har været her en gang før. Det har jeg også. Endda flere gange i dag. Og ved du, hvorfor det er så særligt? Fordi der ikke er nogen, der kender det. Jeg tror nok, der er et par stykker. Ja, de ved at stedet findes, men de ved ikke, hvorfor det er så specielt. Ved du, hvorfor det er så specielt? Nej. For det var her. Lige netop her. At din far friede til mig. Jeg husker det, som det var... Ja. Han sagde,
Lili, vil du gøre mig den store ære at blive min hustru? Og ved du, hvad jeg sagde? Ja. Hvad sagde? Ja, du sagde ja. Gjorde jeg? Gjorde jeg virkelig? Ja, det er det eneste, jeg ikke rigtig kan huske. Jeg var jo så forvirret. Jamen, det var smukt. Meget smukt. Og ved du, hvad jeg vil sige til dig nu? Du har vel ikke tænkt dig fri? Jeg vil forære dig dette sted. Det skal være dit helt særlige sted. Du skal ikke sige noget til Henrik, han vil blive misundelig. Tror du, han vil bytte en huse? Nej, det her, det er til dig. Og en dag, den dag jeg ikke er mere, så kan du komme herhen og sætte dig, hvor du sidder nu, og tænke på din mor. Er det ikke dig? Jeg er målløs. Ja, det er klar. Selvfølgelig er du det. Og en skønne dag, så kan du oven i købet komme her med en sød pige. Jeg er sådan en helt speciel pige. Jeg er ikke helen. Ja, det bliver ikke helen. Ja, gudskelov. Og jeg vil blive så lykkelig, hvis du tog hende med herhen. Og satte hende ned og tog hendes hånden og fortalte hende om mig. Det vil jeg slet ikke kunne lade være med, mor. Der er ingen som dig. Du er meget sødt sagt, Morten. Det er jeg glad for, du synes. Det er dit sted nu. Jeg har ikke vidunderligt. Jo. Jeg vil stadig hellere have halvdelen af huset. Du bliver da heller aldrig tilfreds. Nej, Henrik. Hvor har I været henne? Vi har været ude. Hvorfor? Det siger vi ikke, vel, Morten? Hvad har du nu lavet? Ikke noget. Hvorfor er du her? Nej, ikke for noget særligt. Jeg kom bare lige forbi for at give mor blomster. Hvorfor det? Hold nu op, I to. Værsgo, mor. Nej, hvor er de smukke. Meget smukke. Jo, hvad har jeg gjort, siden jeg skal have dem? Du har bare været dig, lille mor. Morten, læg dem lige i, hvad er det nu, det hedder? Hvorfor kan Henrik ikke lægge dem i, hvad er det nu, det hedder? For han har jo købt dem. Nu skal jeg, vi vil ikke have noget ballade, vel? Du kunne lære mad af Henrik. Hvor har I været? Det kommer ikke dig ved. Og vi kan da godt fortælle, Henrik, at vi har været ude at køre en dejlig tur. Jeg har givet Morten en særlig lille hemmelig gave, som vi ikke siger til nogen. Hvad er det for en særlig lille hemmelig gave? Hun gav mig en udsigt. Du får til at lyde, som om du ikke bryder dig om det. Mor, jeg ved, du vil mig det godt, men jeg kan... Det er det mest værdifulde ting, jeg har. Og så bryder han sig slet ikke om den. Og jeg vil hellere give den til en, der forstår at påskynde den. Nej, ikke til mig, mor. Jeg har allerede fået så meget. Utaknemmelige bedst. Hvem var det, der redde dig ud fra badeværelset? Hvem var det, der låste mig inde? Det var da ikke mig. Jeg troede, jeg havde advaret dig, Morten. Håndtaget sidder løst. Hvad er det, Morten går og gør, mor? Han råber af mig. Det faldt af, så mor spærrede sig inde på badeværelset. Hvorfor i alverden skulle jeg gøre det? Jeg prøvede at forklare, hvordan hun skulle sætte det på igen, men hun er for dum til at fatte det. Det kommer du til at fortryde, hvad du sagde. Det går i stykker. Da er det det, der er galt? Jeg sagde jo, det var gået i stykker. Du sagde ikke noget. Du bare råbte og skreg af mig. Skal jeg reparere det for dig, mor? Henrik, kan du? Jeg skal nok gøre det. Du skal ikke gøre noget som helst. Jeg kommer i morgen og laver det. Og hvis jeg ikke kommer i morgen, så kommer jeg i overmorgen. Ja, bare når du har tid, Henrik. Ja, jeg må gå nu, desværre. Ja, jeg har en patient her til aften. Det er i orden, ikke, mor? Jamen, så farvel, søde Henrik. Og husk nu, jeg havde blomster med til dig, ikke? Nej, skal jeg have flere blomster? Du forkæler mig. Vi ses, mor. Ja. Ja. Pas på mor. Hun er den eneste mor, vi har. Du kan godt spare dig. Du vinder ikke. Det er ikke nogen konkurrence, Morten. Nej, hvor er de smukke. Og duft. Det er fup og fidus, mor. Tænk, jeg synes, at de ser ægte ud. Mor,
Henrik kom kun med blomster, fordi han er bange for, at du skal ændre dit testamente. Hvorfor vil han have, at jeg skal ændre testamentet? Nej, han vil ikke have, at du ændrer testamentet. Ej, nu er der helt forvirret, Morten. Henrik kom, fordi han elsker sin lille mor. Det er mere, end man kan sige om visse andre. Mor, jeg vil have, at du ændrer dit testamente. Hvorfor det? Jeg vil have, at du giver mig halvdelen af huset. Jeg har givet dig så mange dyrebare ting, men du påskynder det ikke. Du påskynder ikke mig. Giv Henrik den udsigt. Giv ham den lotto-kupon. Lotto? Nej, det havde jeg nær glemt. Mor, jeg vil ikke passe på dig mere. Jeg vil til at opføre mig ligesom Henrik. Det er åbenbart det, der skal til for at blive værdsat. Ja, vent lidt. Så her er den. Og så her. Jeg flytter, og så vil jeg komme to gange om året og besøge dig med blomster, ligesom Henrik. Ja, de er pæne lige der øjeblik. Jeg flytter. Det er almindeligt, mor. Jeg holder ikke det her ud længere. Nej, shh. Jeg siger lotto-tal. Hører du efter, hvad jeg siger? Ja, nej. Hvad er der? Du tror ikke, det er sandt. Hvad er der? 2, 4, 8, 16, 26, 29, 36. Er det de tal, du har? Ja, og præmien, den er 3,7 millioner, Morten. Du har slet ikke spillet. Nej, der er ikke i denne uge. Kupongen er blank. Du har ikke engang udfyldt den. Nej, og det agter jeg heller ikke, hvis du fortsætter med den tone. Hvad er ideen med at se lotto, hvis du ikke engang har spillet? Ja, det var vel ikke for smart, vel? Ikke for smart? Det var med vilje. Her viste du lige dit sande jeg. En snu, ondsindet gammel drage. Javel. Jeg vil ikke længere finde mig i at blive snoet omkring din lillefinger. Jeg flytter. Godt. Men så ændrede jeg mening. Du kan gøre, hvad du vil med dit testamente. Det er ikke det, jeg taler om. Jeg taler om at dø. Jeg har ikke tænkt mig at dø alligevel. Ikke før du har lært at opføre dig ordentligt. Så bliver du meget, meget gammel. Mor? Mor? Er det dig, Morten? Ja, mor. Jeg kan høre dig, men jeg kan ikke se dig. Jeg er inde på badeværelset. Hvad laver du der? Luk døren op, mor. Nå, Morten! Nu er det andet håndtag også faldet af. Det ligger på gulvet, mor. Sæt det på igen og luk døren op. Jeg troede, du ville flytte. Hvordan kan jeg det, når jeg er lukket inde? Jeg flytter ikke nogen steder, mor. Luk døren op. Det er jeg vist alt for dum til at fatte. Søde mor. Kommer Henrik ikke og laver håndtaget? I morgen? Eller i overmorgen? Mor, sæt det håndtag på. Ja. Jamen, så gemmer jeg det et sikkert sted. Så længe. Mor? Mor?